Jeg hedder Thea, jeg er 14 år gammel, og ja, det er så min hund, Sander. Jeg bor lidt uden for Østbirk. Jeg har 3 heste og en hund og 2 katte. Jeg bor her sammen med min mor og så min søster, hun er flyttet hjemmefra. Jeg er vokset op meget sådan landpige, sådan meget fars pige. Når han kørte i traktor, så skulle jeg med op i traktoren. Han var bange for at køre mig over. Min far var den, der hentede mig i børnehave hver evig eneste dag og gjorde alt for mig. Hvad jeg ville, det fik jeg. Jeg lå inde ved dem om natten, der hvor han sådan fik hjertestop, og jeg var jo ikke særlig gammel, så jeg forstod ikke rigtig, sådan, hvad der skete omkring mig. Det er ikke ret lang tid siden, at han blev begravet, fordi at min mor hun gerne lige sådan vente til, at der gik et par år, så jeg også havde en indflydelse på, hvad der sådan skulle ske med ham. Der gik mange tanker igennem mig, og så tænkte jeg bare, hvis ens hus begyndte at brænde lige pludselig, så i der aske, så kunne man jo ikke lige finde ham igen. Og så synes jeg bare, det ville være rart, at han kunne komme sådan et sted hen, hvor at man kunne mindes ham. Han begravede nede i Østbirk Kirkegård. Konfirmation, det betyder også meget for mig, fordi det er en bekræftelse af dåben, og der ved min far, han var med, og så tror jeg også bare kirken, nu når min far er sådan død, og jeg har ham dernede, så er det lidt mere sådan et mindested. Så kan han se op fra himlen, at jeg er et godt sted. Jeg tror ikke på den måde på Gud, altså sådan med, at der er en, der har skabt hele jorden og sådan noget, men jeg tror det på, at man kommer et godt sted hen, når man dør. Lidt i forbindelse med min far. Der er jo sikker på, at han ikke er kommet bare flået væk, men han er kommet et godt sted hen og har det godt der, hvor han er. Altså det der med gamle dage, at man bliver voksen, når man bliver konfirmeret, det synes jeg ikke er sådan helt optimalt i dag, fordi jeg føler sådan rigtig, at jeg først bliver voksen, når jeg sådan endelig flytter hjemmefra og er lidt mere selvstændig og begynder at få arbejde. Og på den måde har konfirmationen ikke rigtig nogen indflydelse. Men altså selvfølgelig, når man mister en af sine forældre, når det tætteste, man har, så skal man selv begynde at være lidt mere selvstændig og tænke over nogle ting, som man jo ikke lige vil tænke over. Og jeg tror, det har også lidt med, at man er lidt mere voksen, fordi at voksne, de har mange tanker og skal tænke meget og sådan noget, og nu når min far er død, så bliver der også sat lidt flere tanker i gang, end hvad en normal teenager med far og mor og søskende lige har i tankerne. Jeg tror, jeg begynder at blive lidt mere sådan selvstændig-agtig og tænke mere over ting og sige sin mening-agtig, fordi en dag så er man her ikke, og så har man ikke lige fået det sagt til den person, som man havde brug for at sige.